Vi skal finde nøglen for at komme ud herfra. Det er så uhyggeligt. Hvad er det? Det er pengeskabet med låse. Hvad er der? Se! Der er en nøgle malet på denne kasse. Lad os God se. idé. Jeg henter nøglen nu. Hvad er det, der bevæger sig der? Fandt den. Det er forfærdeligt. Det er orme. Men jeg fandt i det mindste nøglen. Okay. Lad os se, hvad der er indeni. Mysteriet er så fascinerende. Hvem vågede at forstyrre mig? Der er et skrigende hoved. Nå, jeg skal nok tage mig af det. Luk døren. Mia, beskyt mig. Jeg sagde det jo. Se. Æsken er blevet opdateret. Lad os finde ud af, hvad der er derinde nu. Min gud. Lidt interesseret, men bare... Spis mig ikke, væsen. Jeg er ked af det, men jeg har brug for nøglen. Lad os se. Måske der. Er du rabelt? Der er det. Okay, lad os åbne denne boks. Jeg føler, der kommer til at være noget fedt. Nej! Hvordan kan du lide sådan en boks, Dan? Kunne du lide den? Du ville helt sikkert vælge en boks med en spøg. Bedre at kigge på kassen. Den er blevet opdateret igen. Jeg finder ud af, hvad der er indeni. Der er noget mærkeligt. Noget slimet. Jeg håber ikke, det er snot. Vær nu sød. Jeg fandt nøglen. Der er den. Er det? Ulækkert. Okay, lige meget. Lad os åbne dette pengeskab. Nå, hvad er der? Nej. Jeg bliver angrebet af flaggermus. Dan, se. Kassen. Jeg skal finde nøglen. Okay. Jeg håber ikke, der er noget levende derinde. Noget slimet? Jeg ved ikke, hvad det er, men det er ubehageligt. Okay. Nøglen. Kom nu. Vi åbner det nu. Hvad er der indeni? En lille barnevogn. Hvor sødt. Og der er... et lille skelet. Tag det væk! Boksen er blevet opdateret igen. Okay. Lad os gøre det. Okay, min tur. Hvad er der? Noget blødt og ligesom firkantet. Jeg tror, nøglen er indeni. Lad os gøre det. Det er så hårdt. Kom nu. Jeg kan gøre det. Ja. Lidt mere. Yay! Her er nøglen. Mine hænder er så glatte. Lad os se. Nej. Den hjælp. Jeg er ved at blive trukket ind i helvede. Jeg vil ikke tillade det. Okay. Er du okay? Jeg vil ikke åbne det. Okay. Lad os se. Nej. Jeg er bange for rotter. Dem genkender jeg helt sikkert. Bid mig ikke. Jeg tror, jeg kan se nøglen. Nej. Det er en rotte. Okay, vi skal finde nøglen. Ja. Okay. Der er det. Okay. Lad Godt. os åbne det nu. Er det blod? Nej. Hvorfor er det rødt? Er det blod? Jeg er bange. Mia, kom nu, vågn op. Kom til dine senser. Du er den næste. Okay. Ikke noget problem. Der bør helt sikkert ikke være noget ubehageligt indeni. Jeg håber det. Noget rundt og elastisk. Det føles som om, jeg åbner nogens hoved. Okay. Lad os se. Jeg kan faktisk godt lide det. Der er nøglen. Vi skal åbne pengeskabet så hurtigt som muligt. Hvad er derinde? En slags knap. Dan, kan du trykke på den? Bedre dig. Okay. Se det ske. Gud, Dan, hvad er det? Jeg er fuldstændig dækket af en eller anden væske. Jeg håber, det er chokolade. Dan,
Okay, gå åbne det. virkelig? Jeg er så glad. Lad os se, hvad der er indeni. Så er der noget, der bevæger sig. Men hvor er nøglen? Den er et sted i nærheden. Der er det. Hvad var der inde? Nej. Kakerlakker. Jeg hader det mere end rotter. Nej. Lad os glemme det. Okay, lad os se, hvad der er indeni. Mia, jeg prøver ikke at bevæge mig, men der er en kæmpe behåret edderkop. Dan, dette er en super kæmpe edderkop. Han vil spise mig. Gå væk. Jeg tror, jeg kunne slippe af med den. Det var skræmmende. Mia, kom nu. Igen? Hvor meget længere? Jeg håber, det ikke er et monster. Hvorfor er der noget ulækkert? Okay, lad os koncentrere os om nøglen. Det minder mig om lort. Hvor ulækkert. Der er ingen lugt. Det er allerede godt. Jeg fandt nøglen. Det er ikke det, jeg tænkte. Det er chokolade. Hvor lækkert. Nå, lad os åbne pengeskabet. Der vil bestemt være en nøgle der. Dan, lad os se. Det sagde jeg jo. Wow. Hvad er der indeni? Mia, der er nøglen. Vi kan endelig komme ud. Hurra! Vi klarede denne uhyggelige udfordring. Lad os komme ud. Jeg vil gerne glemme det. Passer nøglen? Hurra! Lad os løbe. Vafler? Vidunderligt valg, kokken godkender. Det er nemt. Fedt. Jeg starter med æggene. Se, hvordan jeg kan gøre det. Pas på, ellers ødelægger du det hele. Det er det, jeg vil have, bedstemor, og ingen sukker. Okay. Men kun én små. Jeg har det. Et Godt nip. klaret. Troede du på det? Jo mere sukker, jo mere smagfuldt. Og her er melet. Jeg tror, jeg skal nyse. Det gik Good væk. fellow. Ups. Kom nu, barnebarn. Du har gjort hele bordet beskidt. Det var en ulykke. Kom nu. Fantastisk, der er mel. Nu har jeg brug for mælk. Ja, det bliver ikke svært. Aktivering af superhastighed. Jeg er hurtigere end nogen mixer. Overraskelse. Skittles vil bestemt muntre babyen op. Skønhed. Skålene er klar. Ligesom dejen. Vi skal bare forbinde dem. Vær tålmodig. Lidt mere, skat, og vaflerne bliver fantastiske. Wow. Det er godt, at jeg har et hjerteformet vaffeljern. Du kan hælde flerfarvet dej i, og så bliver det til regnbuevavler. Et øjeblik. Hurra! Det er bare fantastisk. For at overraske babyen vil jeg dekorere dem med chokoladedrys. Wow. Jeg ville have spist dem selv, hvis det ikke var for en udfordring. Hvilken skønhed! Så bliver alle tænderne grønne. Jeg ødelægger maven og smagen af vafler, så jeg tilføjer dem ikke. Barnet vil prøve min version og vil ikke kunne lade være. Bedstes hemmelighed er ahornsirup og selvfølgelig smør. Disse vafler er uforlignelige. Hvad med naturlige farvestoffer? Squash vil gøre mine vafler både lækre og smukke på én gang. 2 i 1! Og kokken har en sejr i lommen. Det er kun tilbage at tilføje et par uundværlige ingredienser. Og så kan du hælde dejen i vaffeljern nu. Lad os gå! Voilà! Kokken præsenterer for din opmærksomhed smukke vafler. Nu er det tid til dekorationen. Og et par blade for effekten. Disse er ulækre. Se på det. Kom nu, skat. Se på det, mor. Hvor interessant. Wow, I har virkelig gjort jer umage. Jeg starter med vaflerne fra bedstemor. Et stykke smør. Okay. Det er lækkert, men for enkelt. Wow. Sikke en usædvanlig dekoration. Hvad laver bladene her? Nå, det er da utroligt. Selve vaflerne ser ret gode ud. Lad os prøve dem nu. Hvilken råd. Det smager som en vaskeklud. Det vil jeg ikke. Wow, hvilken sej vaffel. De er også formet som hjerter. Hvor sødt.
Tak, bror. Det er lækkert og meget velsmagende. Jeg er mæt. Fantastisk. Og du har vundet. Tak. Hurra. Hvad har du tegnet denne gang? Du vil se nu? Lav nogle pomfritter til mig. Nemt. Det vil blive gjort. Hej bedstemor, du er allerede begyndt. Jeg sov ikke. Jeg forstår. Er det olie? Super! Hvor bliver det altid hældt fra? Rigtigt ned i stegepanden. Kom nu, jeg har brug for mere. Far! Ja, det er meget bedre. Nu har jeg brug for pakken med pommes frites. Nå, alt for barnet, ikke? Nej. Hvad? Der er for meget olie i. Hvor kom sprøjtet fra? Folk, stop. Hvem laver mad på den måde? Undskyld, bedstemor. Olie skal tilsættes meget mindre, end du tror. Se og lær. Skat. Det er nok. Nu kan du tænde for komfuret og putte kartoflerne i små portioner. Selvom du har ret, går det hurtigere på denne måde. Det vigtigste er, at olien ikke sprøjter. Lækre og sprøde kartofler er klar. Du kan lægge dem i en skål og tilsætte lidt saftig ketchup. Hvad siger du, kok? Bravo, bedstemor. Selvom designet er svagt. I udfordringen skal du vise fantasi. Jeg vil dele kartoflerne i portioner og tage de tyndeste skiver bacon, stege det lidt og pakke kartoflerne der. Voila! Så meget bedre. Og du har ret om saucen. Det vil gøre retten så meget bedre. Og persille vil give det en charme. Genialt. Wow. Perfekt. Jeg ved ikke, hvordan man laver kartofler. Hvad skal jeg gøre? Jeg har det. Nu vil babyen blive chokeret. Jeg vil jo behandle hende med mine yndlingsmarmelader. De ligner så meget pomfritter. Velbekomme, lille søster. Da alle tilsætter mere sovs, gør jeg det også. Og jeg hælder jordbærsirup i stedet. Moms. Tag for jer. Hurra! Pommes frites ser fantastisk ud. Og hvor lækkert det dufter. Lad os se, hvad bedstemor har lavet. Hvor fedt! Så lækkert. Og hvilken slags mesterværk er dette fra kokken? Jeg spiser ikke persille, men saucen er meget appetitlig. Lækkert. Det er værd at prøve. Jeg kan ikke lide bacon. Jeg undrer mig over, hvad min bror gjorde. Det er marmelade. Jeg vil have mere. Det er fantastisk. Jeg giver sejren til min bror igen. Yeah. Fantastisk. Tak, skat. Theo. Det er meget bedre på denne måde. Tak, bedstemor. Og nu vil jeg have nogle boller. Jeg forstår dig. Du er kommet til det rette sted. Lækkerier. Hvilken slags boller? Nori og fisk fungerer ikke. Når barnet bliver høj på marmelade, bruger jeg dem igen. Det er så lækkert. Først skal du hælde fløde, og så sætte marmeladeøjne, og selvfølgelig tilføje nogle marmeladebjørne. Og jeg har en hård fyr. Så cool. Wow. Den eneste ting tilbage er at hælde det med sirup. Se hvordan mesteren laver mad. Lækkert. Wow. Marmelade alene tilfredsstiller ikke sulten. Desuden har barnet allerede spist dem. Hvis hun beder om ruller, så vil hun have ruller. Til at begynde med vil jeg hælde lidt ris op. Så det er det, du har brug for til rullerne. Bedstemor ved, hvordan man laver det. Kig ikke her. Den anden ingrediens er avocado. Maksimum af sunde fedtstoffer. Minimum af næsten ingen kulhydrater. Bedstemor kan også gøre det. Denne bedstemor altså. Hun vil bestemt ikke kunne skære laks så tyndt som en professionel. Risene er allerede kogt. Ja, jeg glemte helt Nori. Et øjeblik. Ost og avocado vil være fyldet, og det vil hjælpe mig med at give rullerne den rigtige form. Vidunderligt. Det eneste, der mangler, er at lægge fisk ovenpå. Retten fra kokken er serveret. Wow! Jeg er vel ikke alt for langt fra kokken, vel? Hvad skal jeg gøre? Jeg har en idé. Hvis du har brug for en rund form, kan du tage en agurk, skær et stykke ud af fyldet og put ost indeni. Det bliver ruller i bedstemors stil. Vi er klar, skat. Lad os se.
Det ligner ikke ruller, men jeg prøver det alligevel. Jeg kan ikke lide det. Undskyld, bedstemor. Jeg spiser ikke det. Og rullerne fra kokken ser præcis ud, som jeg tegnede. Se på dem. Wow, hvor lækkert. Så godt. Lækkert. Hvad er det her? Det er stærk wasabi. Red mig. Og hvilken skønhed. Dette er lækkert. Fantastisk, brormand. Du er den bedste. Ja. Endelig. Jeg vil have noget kaffe. Jeg gør det på 2 sekunder. Okay, skat. Bedstemor er en professionel. Aftalt. Jeg har haft denne taske i meget lang tid. Det er endelig tid til at bruge den og brygge en kop velduftende instantkaffe. Du skal bare hælde kogende vand over og tilsætte lidt mælk. Lad os se. Perfekt. Fint! Hej! Hej. Ad, hvor bittert det er. Og varmt. Jeg ved, at baby kan lide koldt og sødt. Jeg tager is og tilføjer chokoladesirup, og samtidig dekorerer jeg koppen med det. Fantastisk! Og nu bruger jeg færdiglavet kaffe, der er godkendt af eksperterne. Jeg ved, det bliver lækkert. Wow! Jeg elsker også flødeskum. Hvis jeg kan lide det, så vil baby også kunne lide det. Tada! Sejt. Jeg drysser Oreo-kiks ovenpå. Sej fyr. Wow! Fed. Bedstemor. Hvad lytter du til, barnebarn? Se her, bedstemor. Hvad er der Faktisk galt? har vi en udfordring. Sikke en duft. Kokken bruger kun de bedste kaffebønner. Først skal du male dem, og så kan du brygge dem. Alt skal være præcist. Kun der vil den perfekte smag opstå, hvilket betyder min sejr. Med hjælp fra en flaske kan du kontrollere mængden af mælk og samtidig piske den der. Hvilke slags teknologier? Det er simpelt, bedstemor. Du kan også bruge gadgets til at opnå dette resultat. En anden hemmelighed er, at Candy Floss vil gøre enhver kaffe fantastisk. Hvad synes du? Wow, baby, prøv. Fedt. Lad os starte med bedstemors krus. Ulækkert. Jeg kan ikke drikke det. Hvordan det? Wow. Candy Floss. Det er vildt. Det er mega sejt. Hvordan synes du om mit overskæg? Og jeg har allerede glemt kaffen. Du burde også prøve det. Men selvfølgelig ikke uden Candy Floss. Jeg kan virkelig godt lide det. Fantastisk. Og hvad har min bror lavet? Wow. Er det en Oreo? Og endda fløde? Sikke en lækker ting. Lækkert. Kold kaffe er fedt. Jeg vidste det. Hurra. Glad for, at du kunne lide det. Hvem skal jeg give sejren til? Kokken vandt. Dette er den mest lækre kaffe, jeg nogensinde har prøvet.